Vi har fået helt nyt limited merch, som kun er der i 13 dage fra i dag. Det er sammen med Comkeen, og I skal bare smutte ned på linket i beskrivelsen og købe det inden for sent. Hej sammen, og velkommen til en video på kanal. Og i dag, der er det simpelthen endnu mere Balloon Tower Defense 6. Og jeg har lavet to videoer med det her, og begge videoerne har I taget her godt imod. Det er jeg virkelig, virkelig glad for. Og øh, det tror jeg faktisk allerede nu er begyndt at blive en fast ting på kanalen Det bliver selvfølgelig øh, primært Roblox der kommer Så kommer der også det her, og måske, hvem ved, andre spil Jeg ved det ikke det, nu, nu åbner det i hvert fald op for muligheden Jeg ved det ikke, jeg troede nemlig i starten kun i vildeste Roblox Men det ser altså ud som om, at I rigtig gerne vil se de her Eller Balloon Tower Defense igen Så hvis I rigtig gerne vil se det, så husk at smide et like på videoen Så jeg ved, at I stadig rigtig gerne vil se det Men i sidste episode Der, øh, hvis vi går ind i knowledge her ja. Der fik vi jo faktisk åbnet op for den her Start hver spil med en gratis startmonkey Det er jo herregodt Det er jo faktisk virkelig godt Men så tænkte jeg Kunne det være at vi også kunne nå at få den her Hvad hedder det Forøs den Hvad hedder det den, Det antal penge du starter med Med 200 Det vil sige i stedet for at den, jeg starter med Jeg tror det er 650 Så starter jeg med 850 Hvilket er virkelig godt Den har vi dog ikke fået nu Fordi jeg fandt åbenbart ud af, at øh, jeg skal gå begge veje. Jeg troede, at du ved, jeg kan følge pilene ding, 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 ding ned. Så da vi havde købt den her, tænker jeg, der er en pil, og der er en pil hen på den her. Så kører vi den åbenbart. Så skal du altså også have den anden pil, så jeg skulle, jeg skulle komme i... Af, et level betyder en bog ikke? Så jeg skulle komme i et level, to, tre, fire level Og nu fem levels bare for at få den her Det har jeg prøvet på imellem episoderne Og nu mangler vi altså kun et level Og så kan vi få den her og det gode er, at øh, I kan se, at jeg er level 92 nu, og jeg mangler virkelig ikke særlig meget for at komme i level 93. Og når jeg kommer i level 93, så kan vi altså købe den, der hedder, at vi starter med 200 kroner ekstra, som er virkelig, virkelig godt. Og øh, I kan nok se, hvis I, hvis I måske sammenligner videoen, øh, den sidste video, og med den her video, så kan I nok se, at der er kommet mange flere medaljer på alle de her øh, baner her. Det er simpelthen fordi jeg har, jeg har spillet så meget, altså jeg har spillet så meget. Og øh, den bedste måde, nu jeg kan også lige få et lille tip, den bedste måde at få levels på, det er simpelthen at spille baner, du ikke har klaret før, som giver medaljer. Det er altså virkelig, virkelig godt. Øhm, så det er simpelthen det, jeg har gjort. Det er virkelig, virkelig godt at spille de, de baner der. Så jeg har altså næsten klaret alle slags medaljer her. Og der er mange af jer, der spurgt, hvordan jeg har fået sådan en sort bar rundt om den her, eller sort border rundt om den her. Det er altså fordi, at jeg har klaret alle medaljer, der overhovedet nogensinde er klar. Hvis du går ind på hardt, så har jeg altså klaret alle medaljer, og det er altså virkelig, virkelig sejt. Så får man altså en sort bar. Så sådan er det, men i hvert fald så hvad hedder det, så skal vi spille en bane i dag. Og den bane jeg tænker vi skal spille i dag, det kunne det faktisk til at starte med egentlig bare være den her bane, og så spiller vi altså en let, fordi lige nu så mangler jeg kun den her, der hedder deflation og så har jeg også fået øh, fuld fuld medalje i den her. Mit mål er nemlig at klare alle baner med fuld medaljer. Det, det kan jeg godt lige sådan her klare det hele. Ikke? Grunden til, at jeg kun klarer en easy, det er simpelthen fordi, at øh, det bliver heller ikke hele videoen, der går med det her, bare roligt. Men det er simpelthen fordi, at jeg skal bare hurtigt i level 93, så vi kan få den der virkelig gode, øh, altså for, så vi får 200 kroner ekstra, når vi starter. Um, og det er simpelthen det, det er nemlig derfor, at jeg kun klarer den her deflation mega hurtigt, så vi nemlig kommer i level. Med mindre, jeg ved faktisk ikke om det overhovedet får mig et helt level Men øh, deflation her, hvis I ikke ved hvad det er Så er det simpelthen, at man starter med to eller 20.000 kroner Og så skal vi nå op Vi starter i runde 31, så skal vi nå op til runde 60 Og vi har altså kun 20.000 kroner Og vi får ikke nogen penge, mens der vi, vi, vi Hvad hedder det, popper balloner her Så vi skal bruge dem meget vist Vi skal bruge dem på den helt rigtige måde Så nu sætter jeg, og I kan se, jeg har der står free Ved den her dart, Monkey. det den, fik i sidste episode Det er altså virkelig godt, så den er bare gratis den her Bum, den kan eksempel være Den kan være lige, øh, Yeah, her, yes, den kan lige der Og så skal vi simpelthen bare have nogle forskellige andre øh, aber her, som vi bare placerer ned For eksempel en sniper-abe Den er ret god, så tager vi den her, øh, yes Og endnu en Næh, ved du hvad Måske sådan en her Ja, um, yeah, sådan en her, som ligesom uh, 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 Som tager Som, som giver Den der, ja, yeah, det Er en god abe og vil du være os, så skal vi også have... Øh, nej, vil du være, vi tager endnu en sniper. Jeg elsker sniper, jeg, jeg ved ikke hvorfor. Jeg er bare faldet... Jeg er faldet på dask, fordi er sniper af her. De er altså vildt gode. Jeg kan bare godt lide dem i hvert fald. Og så kan vi også måske tage en af dem her. Og opgradere den der. Sådan, ved du hvad? Nu tror jeg faktisk, at det her, det er altså... Øh, det tror jeg lidt er godt nok til, at vi kan vinde. Ja, tak. Ha! Prøv lige at se. Vi er kommet level 93. Og vi nåede kun til rundt 48. Um, det skal dog lige siges, at uh, det kan godt være, at det ser lidt anderledes ud, end det gjorde før, det er simpelthen fordi, at uh, jeg kunne ikke klare den, jeg kunne, jeg, jeg kunne ikke klare den før, det kunne jeg simpelthen ikke, bum, en monkey knowledge, så jeg, jeg tænkte, jeg tager dig heller, det, det eneste jeg rigtig har skiftet ud, det var, at jeg, øh, jeg har ikke taget den der øh, submarine ting, jeg har simpelthen taget den her monkey, eller den her, øh, hvad hedder det, det hedder en, øh, den kan okay, jeg ikke huske, hvad det hedder. Det er sådan en village. Monkey village, yes. Og, øh, og den her jeg så opgraderet sådan så... Åh, oh, har jeg opgraderet tre i den? Huh? Det var ikke meningen. Det er jo her dårligt. Nå, ups. Ja, det var så ikke meningen. Men øh, jeg har i hvert fald opgraderet den her to gange, og den her to gange. Både altså at så kan de nemt, så kan alle, der er her, de kan til balloner. Og det var nemlig det, jeg døde på sidst. Sådan omkring den her runde -agtig. Der kom der her mange balloner. Og det, det var kun den her, der kunne tage camouflage. Nu kan alle tage det. Så det er rigtig, rigtig godt. Så nu burde jeg forhåbentlig vinde det. Så er det nu. Så er det nu Runde 60, come on Runde 60, du kan klare det Jeg kan klare det, mener jeg Ja Så klarede vi den Bum Så er den færdig Og nu, så skal vi simpelthen til det Monkey Knowledge Primary Hernede Start med 200 kroner ekstra Ja tak Så er det nu Vi er nu startet med 200 kroner ekstra det føles allerede godt. Selvom man slet ikke kan mærke noget som helst, så føles det allerede godt. Så er det nu bare, at vi skal finde ud af, hvad den næste, vi skal have. Og der er to, jeg har set på, som jeg rigtig, rigtig gerne vil have. Det, den ene er i Heroes her, og den anden er i Powers. Hvis vi går ind i Heroes her, det er jo selvfølgelig de her, alle de her helte, vi har herude. Heroes, det gælder for alle dem her. Så de bliver bedre, når man opgraderer den. Men hvis vi går ind i Heroes her og scroller helt ned, så er der den her. Den gør altså, at hver gang vi spawner en hero, så starter de i level 3 i stedet for level 1. Og det er altså virkelig godt. Det gør dem altså bare bedre. Så det er den ene, jeg gerne vil have. Så kan I måske selv stemme, for vi får jo ikke nogen af dem i den her episode, for vi skal virkelig kæmpe igennem. Så der må I selv stemme nede i kommentarerne. Enten så skal vi have den her hero, som starter i level 3. Hver, alle heroes, hver gang jeg spawner en dem, så starter de i level 3 i stedet for level 1. Eller powers her. Der er også en hel masse gode, men så er der den her, der simpelthen gør, at vi starter hver spil med road spikes ved enden af, hvad det, ved der, hvor at ballongerne skal ind, for vi mister liv. Der kommer der simpelthen nogle road og hvis I ikke ved, hvad road, spikes er, så er det simpelthen, hvis vi lige hurtigt starter et eller -game. Vi starter det easy med easy. Sådan der. Så er der, øhm, bare lige for at vise, hvordan road spikes ser ud, fordi man kan nemlig, dem her, det er nemlig lige præcis dem her, dem kan man spawne hernede har jeg lyst til at gøre det? Nej, det har jeg faktisk ikke lyst til at gøre, fordi så mister jeg dem. Jeg har kun to. Men permanent spawner der sådan nogle her. De kan selvfølgelig komme, de, der, kan jo komme igennem. Øhm, altså, ballonger kan komme igennem. De er så opære, de ikke. Men der spawner simpelthen sådan nogle her øhm, spikes her nede i enden. Hver gang du starter et, et spil, Altså ikke hver gang en runde, men hver gang du starter dit spil. Det er lidt ligesom at have, som I kan se der, der er sådan en boble rundt om hjerter her. Plus 25, så har vi 25 ekstra hjerter. Det er lidt ligesom at have 25 ekstra. Jeg ved ikke, hvor mange ekstra der er. Jeg tror faktisk, det er mere end 25 Måske sådan 30-40 ekstra hjerter at have. Det er altså også virkelig godt. Så lad mig gerne lige stemme ned i kommentarerne, hvad I synes. Og så husk at like den kommentar, som... Øh som I selv ville stemme på, i stedet for at skrive en, en, ny kommentar. Så kommer der 300 kommentarer, i stedet for, at der bare kommer to kommentarer. Den ene for den ene, den anden for den anden, og så kommer der likes, ikke? Så det kunne være en god idé. Men, jeg har virkelig farmet, og jeg har fået nu 5.700 kroner, eller monkey money, eller hvad det hedder. Og, der er kommet en ny held. På det vi har alle undtagen en. Hende her, High Priestess Adora. Og jeg aner ikke hvad hendes angreb gør Men vi kan få hende for 5.000 kroner Der er sådan en her Og så kan man se hvad alle de her forskellige gør her Det er godt nok Men Unlock Ja Prøv at se Bum Adora Nu har vi fået hende Det bliver virkelig godt Hende vil jeg virkelig gerne prøve i et spil um, Vi går nok ind i en som, som, er lidt let Bare så vi sådan lige kan se hvor god hun er Så hvis jeg nu prøver den her Easy Og uh, Primary only Vi må kun spille med de uh, med primære men vi har jo også hende her. Jeg ved ikke, om hun er en af dem, der, der, kan skade meget, eller om hun er en af dem, der, der ikke skader, men sådan, der hjælper dit hold. Hvis nu prøver at sætte den her. Jeg har også en free en, ikke? Bum, okay. Okay, vi gør det lidt hurtigere, ja. mens... Kan, kan jeg vide, om hende her, hun angriber? Adoras devotion compels her to strike with nu stand Åh oh, ja, så jeg tror, hun angriber. Ja, ja, hun angriber. Prøv lige at se det her. Det er godt, det her. Hun angriber. Kom så, Adora nu er det lidt let, fordi at, øh, vi er kun ligesom nødt til, ja, til runde øh, 3 Så det kommer til at blive ret let lige nu. Men det bliver forhåbentlig svært, hvis vi sætter... Vi skal også sætte sådan en her øh, sådan splattermand. Bum, skal, ham skal vi også af. Come on. Okay, yeah. 120, hun er skadet, og han er skadet 90. Det er hende, der gør det. Haha, <laughs> det er hende, der gør det hele. Det er virkelig godt. Og nu kommer hun level 2. Increased range. Så nu har hun større range, okay. Det er meget godt her, nu ser vi bare, for jeg aner heller ikke overhovedet, hvordan, eller hvad for et level hun kan komme i, eller hvad hedder det, hvad der sker, når hun kommer i nogle nye levels her. Så jeg opgraderer faktisk ikke ham her, jeg opgraderer kun den her, hvad hedder det, glue man, så, så de ligesom går langsommere, så hun lige kan, kan skyde på dem endnu mere. Det er i hvert fald mit mål, hvad for en skal opgraderes, det er nok de her, den her, de nederste her, der skal opgraderes. Bum, bum, sådan der, allerede ret godt, og så skal vi også have den her frysemand, og en anden grund til, at jeg rigtig gerne vil have den her frysemand her, og den her glue gunner. Det er simpelthen fordi, at hvis vi kigger her på upgrading, så kan I se, de sidste par hernede, dem har jeg ikke fået endnu. Og dem får man, og det er samme med den her, dem her har jeg ikke fået her. Den får man altså kun ved at have dem på banen. Det er i hvert fald, det er sådan, det fungerer. Så det er dem, jeg virkelig gerne vil prøve og se, om jeg kan få, øhm, få mere XP med. Hvad så hun? Hun kommer lidt 3, og hvad står det her? The long arm of light. Greatly increase attack range and power Åh, oh, så har vi nu fået et special angreb. Okay, skal vi prøve at trykke på det speciale angreb? Okay, bum. Wow, wow, så kommer der sådan nogle ting Okay, ved du hvad? Hun ser god ud, hun ser godt nok god ud, der Ja, ja, ja Ej, det er godt Det er godt, det her Vi kan jo ikke dø, vi har 1000 Okay, vi kan nok godt dø Vi kan nok godt dø Men, det ser i hvert fald godt ud indtil videre Åh, oh, hun kan ikke tage camouflageballoner Øh uh. Okay, vent, lad os lige se Hvad står der på et eller andet tidspunkt? Øh, uh, at hun kan tage camouflageballonger? Øh, uh, det står der ikke Eller måske uh, letballoner eller sådan noget det står der ikke, så hun kan ikke tage nogen af dem Okay, det er godt At vi lige finder ud af det Ved du hvad, nu bliver jeg altså nødt til at opgradere ham her Fordi så nu kan han tage øh, Tager camouflage balloner Og så skal vi også have en der kan tage øh, Tager Det tror jeg desværre heller ikke hun kan Det bliver ham her Halløj, jeg kalder ham øh, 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 Jeg kalder ham øh, Karl, Kanon Karl. Øh, Og der skal vi have Fast reload Og en hel masse øh, større bomber Sådan vi er faktisk allerede ved at være der nu. Runde 39. Jeg har sprunget lidt i det, eller øh, klippet lidt i det, fordi at, uh, vi vil bare gerne se hende prøve at totalt smadre den der kæmpe store ballon. Selvom jeg lidt oh, yeah. tror, vi ikke kan klare det. Jeg tænker, vi går i øh, langsom mode nu. Øh, uh, og så gemmer vi den her, det her superangreb oh, til, når den der kommer. Åh oh, nej. Um, hvordan gør vi det her? Det begynder allerede at blive svært nu. Jeg er lidt bange faktisk. Uh, der uh, slår på løg, der kan Ja, yeah, den kører vi også. Sådan der. Okay. Nu er det faktisk nu. Nu er det nu. Okay, kom så, yes Åh, oh, hun har fået sådan en, åh, oh, vi bruger den der Hvad er det der? What, øh, uh, what, tryk Hvad var det lige? Ha! vent, hvad var det? Free play Hvad var det der hun lige havde fået? Det var et eller andet level 7 eller sådan noget Den her, balloon, eller blue blood sacrifice Sacrifice a targeted tower to grant a large amount of xp No! Ha! vent Den døde, den forsvandt, den her jeg har lige What? Prøv lige at se. Prøv lige at se, hvor meget range hun har. Haha. <laughs> Det er for sindssygt, jo. Ha. <laughs> What? Okay. Den kan jeg bruge. Hvad hvis jeg bruger den igen? Men hvad hvis jeg bruger den igen? Bum. Farvel med dig. Og oh, nu er den blevet lille igen. Okay. Så bruger jeg... Vent. Nu er level 9. Og oh, jeg er forvirret faktisk. Okay, men nu har vi jo, nu har vi fjernet stort set alt. Hvis jeg nu sætter... Øh, vi skal jo også have nogen, der kan tage alt muligt andet. Men okay, vi har jo vundet, kan man godt sige, ikke? Hvis jeg nu lige sætter den her. Og så lige gør sådan her. Så dør vi ikke helt. What? Okay, hun er god hende her, vil jeg lige sige. Hvis jeg nu bare sætter en, mega, en hel masse mega dårlige her. Kan, er det så godt, hvis jeg nu bare sacrificer dem? For Oh, så, no, så får hun ikke så meget XP. Så hvis jeg nu sacrificer for eksempel den her, så er sådan virkelig god. Nu gør vi den her virkelig god. Og så sacrifice om vi den ene dårlig. se, så får hun ikke så meget vel. Men vi skal gøre det næste gang. Hvis vi sacrificer den her. Jo, ja, ja, ja. Så vi hun en helt level, og det er mega svært at få levels. Åh, oh, nu har hun fået... Nej, hun har ikke fået en mere. Jo, her. Hvad gør den? Ball of light brings forth a powerful ball of energy to strike down the balloons. Hun burde have fået endnu en... Øh... endnu et eller andet. Okay, der er den her. Den er stadig helt vild. god. Okay, lad os prøve at tage hende alene Kan det ikke være Åh, oh, den der, vi har fået sådan en ball of balloon Balloon ting Vi bruger den Ha! Hvad er det der? Hvad er det der? Fortæl mig lige, hvad det er der Nøj Okay, det her er ikke Det er næsten lidt for godt Det er næsten lidt for godt Hun er allerede level 10 Og jeg har lyst til at lave en video kun Sådan bare dedikeret kun til hende her Fordi der er jo så meget, man kan hun har en kæmpe stor ball of lightning, og man kan opgradere hende, og så får hun også en level 20. Åh, oh, hvad? Det kunne være sejt, jo. Det er jo mega cool. Jeg prøver lige at se den der, den der lille ting. Okay. Ved du hvad? Lad os se, hvor lang tid vi kan overleve øh, kun med hende her. Det tror jeg ikke bliver så længe mere. Vi kunne cool, faktisk godt level hende op sådan der. 24.000. Og ja, det kommer til at tage noget tid. Hvis jeg nu gør sådan her, og så bare opgraderer ham med mega meget. Sådan her. Og så jeg sacrificer ham. Bum. Så får hun mega meget XP. Og så leveler vi hende op igen. Nu er hun jo mega god. Og oh, når nej, vi døde. <laughs> okay, fair nok. Men du hvad? Det er helt færdigt. Vi kom til level 49. Kun med hende, næsten i hvert fald. Men i hvert fald så tror jeg egentlig bare, at jeg vil slutte episoden af her. Jeg vil sige tak, fordi I sad og kiggede med. Hvis I kunne lide videoen, må I da meget gerne smide et like og subscribe til min kanal. Og i hvert fald så vil jeg egentlig bare sige tak, fordi I sad og kiggede med. Og så er der ikke andet at sige, end at vi ses i den næste video. Hej.